okay, men så er vi vel næsten lige mænd. Ja. Altså, ja. Jeg synes stadig, I skal beslutte jer for, hvem der skal ind ved siden af. Okay, skal vi slå om det? Ja. Okay. 1, 2, 3. Dig. Sådan. Okay. Ja. Nej, okay. Okay, jeg tager den. Jeg går ind bagved. Okay. Vi ses, vi ses. Okay, Nikolaj, vi ses. Ja. Så synes vi, velkommen til sang nummer 2. Hej, jeg hedder Simon Alstrup. Jeg er 15 år, og jeg skal spille en sang, der hedder Alene. Alene! Og så sagde jeg lige til min storsøster, det er dem for børn, eller ikke? Og så sagde hun, ja, og vi vidste det godt. Jeg hedder Camilla. Hej. Simon. Hej Simon. Kunne du tage dig sådan? Så så jeg den kage, og så er sådan set klar over det. Og vi har også din sang igen, og du er blandt de 10, der skal med sig lille fri. Så tillykke med det. Tak for det. Jeg kildrede helt vildt. Jeg var godt nok nervøs, dengang jeg sad derinde og snakkede med dem her. Jeg er solisten. Og vi er i kor. Og her kommer sang nummer 2. Alene. Knoklen ringer til dit uret, står på syv. Det er mandag morgen, en ny dag i mit liv. Jeg har lagt en sæd, ha' det godt, min ven, vi ses. Alene med mig selv, en kedelig dag igen. Men jeg Yeah.